Nej, ikke igen. Sådan var der mange, der tænkte, da sagerne om Al-Rahamon og Kuupik Kleist misbrug kom frem her for små 2 uger siden. I dag skal vi diskutere, hvordan det kan være, at der er så mange af vores toppolitikere, der har svært ved at holde fingrene fra borgernes penge. Og vi skal også have partiernes bud på, hvad de vil gøre for, at det hele ikke sker en gang mere. Velkommen til vores premiere på Prolapar. Og velkommen også til repræsentanter for partierne. Partierne 1 er traditionen tro selvfølgelig ikke med, når det foregår på dansk. Det, der startede med en mail fra revisionsudvalget, det udviklede sig jo lynhurtigt til en storm, der nærmest fejede naalakkersuisut ud af regeringskontorerne. Og vi havnede i en meget alvorlig politisk krise. Meget kort, Sara Olsvig. Hvordan er vi havnet her? Jamen fra Inuit Ataqatigiit, der var sagens kerne hele tiden den orientering, vi fik fra revisionsudvalget i Inatsisartut om, at der var foregået noget, som ikke var ifølge reglerne, som var ulovligt i forhold til de love, vi har om ministeransvarlighed og også finansloven. Og det var det, der var baggrunden for, at vi var nødt til at handle, og det gjorde vi meget hurtigt. Anda Uldum, hvad mener du er årsagen til den her krise? Jamen, det samme. Altså, vi var jo måske meget forbavset over, at det her skete, og vi var der hurtigt til at indlede samtaler i oppositionen og drøfte, hvad gør vi nu, altså hvad vi skulle gøre. Og vi blev hurtigt enige om, at vi ville have, at det her fik konsekvenser. Per Rosing Petersen, I var så også med på, at det skulle have konsekvenser. Hvorfor var I så sikre i kødet på det? Ja, vi kunne mærke tendensen, hvor det bare hen, og da det så kom offentligt frem fredag aften her for nogle dage siden, der kunne jo godt, at det er jo ikke bare en orientering. Altså orientering er jo baseret på nogle grundige undersøgelser, som revisionsudvalget har gjort, og som også er baseret på et statsrevisionsfirma, der har undersøgt det. Så det var jo soleklart, at der var sket et eller andet. Som gammel formand for revisionsudvalget, så ved jeg godt, at sådan nogle ting, det skal være fuldstændig vandtæt. Soleklart, Knud Christiansen. Hvad siger du er årsagen til, at vi står her i dag? Ja, altså, vi fik den samme orientering fra revisionsudvalget, og med det samme, der handlede vi ved, at vi kontaktede vores koalitionspartner, Siumut, og krævede et stort møde, og det gjorde vi så. Og der endte, og Kim Kielsen, dig her til sidst i den her runde. Hvad mener du er årsagen til, at vi endte i den her krise? Er det, som Sara Olsvig siger, den her bilagssag? Vi er jo den der bilagssag. Det er jo en af tingene, der er med årsag til det. Men igen, hvordan er de almindelige forretningsgange? Hvordan bliver det udført i praksis? Det er noget, vi ikke kan få med, det billede. Ærgerligt nok. Fordi det kunne måske have været med til at kigge lidt på, hvordan og hvorledes situationen måske kunne have artet sig. Men under alle omstændigheder, hvor vi fra Siumuts side, den første, der gik op på talerstolen, direkte vores ordfører gik ind og sagde, hvis der er noget her, direkte konsekvent fra Siumuts side. Ingen slinger i valsen fra Siumuts side. Du får lov til at uddybe det, fordi inden vi lige går videre, skal vi lige se tilbage på de 5 dramatiske døgn, der vel forandrede det politiske landskab helt afgørende her i landet. Det kommer lige her. Пэллимангорнеқ налунаақутар 2208 тусангассиутинут налунаарут уна нассиуннеқарпоқ алеқаҳаамор нунаттакарсианат атортарсимавоқ арфинингорнеқ налунаақутар 1830 алеқаҳаамор тусангассиартуник катерсортитсивоқ наалаккерсуинермик сулиақарнани аннаанниарсаралуу акиутилерутторпоқ атаасингорнеқ исорнарторсилуунерит имаагинналерпут уа акуерсаарсинаангилаа таамат аторнерлуисиманера Kuupik Kleist инатсиартунит тунуарнани налунаарутигаа тустоккаанертум патсисаус тассаава пиффисам кигуллерми арлариуллута наминерлусооqartusina акиитсоqалерсиману нитсин тунгассутеqartu
Alaqahamon nilisudi akiukkaluarpoq. Agiliassissumik malun agiliqulissumik nassinneqartarsimut. Taannilu qimarratiginneqarsinnaagit tuqaatiga tallimaarlun tasqimarratiginnerungilaqa. Naamik qimarratiginnerungila pissutigalungu agilingas uannassuunneqartu. Marlungorneq inatsartut ammaanersiornermu atatilluu naalagiareerlutik anillammata akerliussutsimik takutistisunit nipitoqisunit suartarfiineqarput. Tatiginninginnarmik taasinermi alaqahamuun aninguivoq sulingiffeqarnissaalu akuerineqarluni. Siumokkormiut atassutikkormiullu ilaat oqiliallapput tamarmiungitsulli. Pingasungorneq nalunaaqutaqtiinornol Jens Erik Kierkegaard, Nick Nielsen, Sten Lønge, Amma Sivar K. Halman, narakkersuisunik tunuarnertik nalunaarutigaat. Taamaatineeriartorpartiit akornanni ulapputtunguaqalerpoq. Uutuna oqasaqassangikkallarpua. Ussakkiallartimik siultaasoqorpoq Nalunaaqutaqsaastin 45. Siultaasumik Naadakkersuisuni siulittaasuugallartor Kim Kielsen tunniutiinnarpoq qinersisoqarnissaalu suaarutigalugu. Naak ippassaamat ersaaqeqqissaartim aam qariartitiisaриттааrat qulaajariarliit. Og vi har nu også fået besøg af Naja Poulsen, leder af journalistuddannelsen. Du har jo fulgt grønlandsk politik i rigtig, rigtig mange år. De her dage, som du så i Indop til Satut, hvordan var de i sammenligning med alt det, du tidligere har set? De var mere ekstreme end alle de andre gange. Dagen var der var meget dårlig stemning blandt politikerne. Det var tungt at følge, fordi der var sådan en intensiv nedtrykt stemning. Hvad var det, der gjorde det her, tror du? Det er vel selve sagens kerne. At det er ikke set før, at en landsstyreformand har søgt om orlov, uden at hun er syg, eller altså ikke en almindelig orlovsansøgning, som man normalt ser, men en orlovansøgning, som er baseret på egne fejl. Det er uset handling. Kim Kielsen, en orlovsansøgning baseret på egne fejl. Hvad var det for en mærkelig manøvre? Egne fejl. Jeg tror her, man skulle gå ind og kigge på, hvordan og hvorledes vil man håndtere den sag. Udvalget har været direkte ind og sige her, vi kommer lige med en orientering. Det er et lukket udvalg. Udvalgsmedlemmerne har gået ind og sige, det er for tung sag alene kun for os til at tage den beslutning her. Vi skal ned og diskutere i grupperne. Lad os lige komme frem med det her, sådan så vi kan... Men hvad er der i tvivl om, der blev misbrugt offentlige midler? Her, hvordan og hvorledes foregår det hele i praksis. Her, lige præcis den enkelte sag, der er offentlige midler, retningslinjerne det hele, de er brudt. Det er gået side om, tilsidesat. Men hvor er det sket henne? Er det i embedsværket, eller hvordan og hvorledes er den system kører? Men helt i den sidste ende, lige meget om det er embedsværket, er det hele, der gør det, så er det ministeransvarlighedsloven, der gælder her. Ja, hvorfor var I så i tvivl om den her sag? Hvorfor skulle den her orlov til? Vi var ikke i tvivl. Men hvad skulle den her orlov så til for? Vi vil gerne have undersøgt det hele til bunds. Hvordan er det foretaget det tidligere, måske fra den tidligere periode, hele vejen fra selvstyre indførsel, og så frem til nu? Hvordan og hvorledes kører man det i praksis? Er der nogle lovgivninger og regler, der skal ind og ændres, der skal gøre det mere vandtæt, end de er i forvejen? Det er ikke, der har ikke været den mulighed for det nu. Du har måske haft mulighed for at gå ud og påpege med eksterne. Men vi er vel enige om, at der var tale om misbrug af offentlige midler? Jo, men stadigvæk... Men hvad er der så at være i tvivl om? Det forstår jeg ikke helt. Der er jo retningslinjen, og hvordan og hvorledes det foregår i den daglige drift. Hvordan bliver det kørt frem og tilbage der? Men selvfølgelig, der er ikke en eneste, der skal ned og hente nogle penge her, der ikke er blevet budgetteret eller noget som helst. Men for at få det systemet til at køre, hvis jeg nu selv skal være ude at rejse, eller på vej ud at rejse, så skulle jeg gerne kunne tage telefonen og ringe og sige, hallo, bestil lige en billet til mig, og hvis der er noget billet, der er på vej her, kan I ikke lige gøre det her og nu? Per Rosing Petersen, hvad siger du til den forklaring, vi lige har hørt? Altså, der er jo mange måder. Altså, en ting er at se det i bagklogskabens, tingene er sket, og
at der ikke skete nogle konsekvenser, som hun kunne tage på det tidspunkt, er jo dybt ærgerligt og dybt tragisk. Vi kan jo kun sikre os, at tingene ikke sker igen, at det ikke gentager sig. Og det er det, vi skal fokusere på. Systemet fungerer, og vi har jo fået at vide, at revisionsudvalget, uanset om der bliver udskrevet valg eller ej, vil forfølge sagen til bunds og få en konklusion, som enten kan føre til, at der bliver rejst en retssag eller ikke. Det sagen vil køre uanset hvordan og hvorledes vi vender og drejer det. Det, vi skal sikre i fremtiden, det er, at tingene ikke gentager sig. Vi har en budgetlov, som skal følges. Vi vender tilbage til den del af det, fordi jeg bliver lige nødt til at holde fast lidt i dig, Kim Kielsen. Siumut er jo et stolt parti. Det er jeres parti, der i høj grad har været med til at bygge det her land. Men der er jo også den her anden side med, at der gang på gang er fremtrædende politikere i jeres parti, der har lidt problemer med det her med misbrug af offentlige midler. Hvorfor er det, de her sager kommer hele tiden? Det er jo svært at svare. Det er jo igen den enkelte person, det kommer an på. Det er jo ikke partiets politik, det her. Det er slet men ikke er det ikke en kultur, der gør, at vi har det her problem? Du kan ikke tilføje og sige, at det er en kultur, at det er Siumuts kultur, man accepterer det sådan. Vi har altid fra Siumuts side haft konsekvenser på de forskellige ministre, som der har lavet de forskellige numre. Det er med dem, de bliver afsat. Den linje, den har vi holdt fast i. Og så synes jeg også, det er lidt bemærkelsesværdigt. Allerede i 2012, der kom det eksterne revisionsudvalg ind og påpege, der er noget galt her i det her system. Hvordan skal vi få rettet det op? Det er ikke sket før i 2014. Men Jonathan Motzfeldt blev jo også beskyldt for misbrug. Han blev ikke afsat. Jeg synes, vi skal holde folk ude, der ikke er i live her. Det synes jeg, vi skal lige holde folk ude, der ikke er i live, der ikke kan forsvare sig eller noget som helst. Vi kan tage Lars Emil, og dem, det er jeg enig om, men de står ikke her. Men folk, der er desværre afgået, dem kan jeg ikke acceptere, at vi skal diskutere her. Men vil det sige, at du siger, det er bare enkeltsager, det er bare tilfældigt, at de optræder gang på gang lige præcis hos Siumut? Jeg vil jo ikke kun sige, at det træder kun på hos Siumut. Vi har jo... Men meget hyppigt? Jeg vil ikke sige meget hyppigt. Vi har nogle forskellige sager. Fremtrædende politikere? Sager har vi haft de forskellige steder og det hele. Men hyppigt inden for Siumut, vi har haft regeringsmagten i 30 år. Selvfølgelig, de 30 år har der været sket nogle forskellige udskiftninger også af de forskellige minister, når der har lavet noget. Det er et stort ansvar, der ligger på dem. Men igen, lige så snart, når de går ud over deres ansvar, så er Siumut også konsekvent og siger, vi skal igennem her. Du er desværre trådt tilbage. Så Olsvig, I er jo heller ikke ligefrem hvide som sne. Der har også været sager hos jer. Hvordan vil du overbevise vælgerne om, at det ikke sker igen? Fra Inuit Ataqatigiit gjorde vi noget med det samme. Vi indkaldte til gruppemøde, så snart vi vidste, at vi ville få den her orientering fredag aften. Og det første, jeg gjorde, det var faktisk natten mellem fredag og lørdag at skrive min meddelelse, hvor jeg meget klart sagde, at fra Inuit Ataqatigiit accepterer vi ikke den her form for misbrug af landskassens midler, uanset hvem der er tale om. Det er jo meget fint at pege fingre på andre, men hvad med jer selv, Johan Lund Olsen? Dine efterfølgere i Folketinget har også været involveret i en sag, den såkaldte lejer til ejersag. Han får lov til at sidde i Folketinget, ikke desto mindre. Er I god nok til at rydde op i den her kultur? Jeg har sagt meget klart, som ny formand for Inuit Ataqatigiit, vi accepterer ikke misbrug af landskassens midler. Det har også haft konsekvenser for vores parti. Vi kunne se, hvad der skete allerede kort tid efter, at det kom frem, at der var de her misbrugssager af landskassens midler. Jeg skrev en meddelelse med det samme, hvor jeg gjorde det meget klart, at uanset hvilket parti der er tale om, uanset hvad man hedder og hvem man er, så accepterer vi det ikke. Og det er lige kodeord, fordi vi har nemlig faktisk et klip med Kuupik Kleist, hvor han begrunder, hvorfor han ikke lige fik betalt den her regning på de 25.000, som han mente, at landskassen gerne måtte lægge ud for ham. Det klip, det kommer lige her. Kisian under qarasumuqaatingis sava imattu annertorussort isinginikungginnakkuda naminersortoqartussanut aningaasatigut sorparuyorussu akulerusmus akornannikkami am soornima akiligassaqartuannerpungassiingit тасналингериадарпа китиассаарсоорта акилингиннак sianillorn pisutal. Nej, Poulsen, jeg anså det ikke for at være så alvorligt, siger han her. Er det ikke lige præcis det, der er kernen i det her problem, at der er lidt for mange af toppolitikerne, der ikke anser det for særlig alvorligt, men lige tager et lån i landskassen? Det må man sige, at det er. Det er sådan en manglende ydmyghed overfor
at man er folkets tjener. Og det indebærer, at man er ansvarlig for sine handlinger. Især når man er landsstyreformand og skal lede et landsstyre i landet. Så må man være en rollemodel på alle måder. Manglende ydmyghed, Sara Olsvig. Hvordan vil du sikre, at det hold, der kommer ind næste gang, har den nødvendige ydmyghed, er folkets tjener og ikke beriger sig på folkets vegne? Jeg synes, det er meget, meget vigtigt, at alle partier tager ved lære af den her sag. Og jeg synes også, det er meget, meget vigtigt, at vi alle sammen understreger. Hvad gør I internt? Jamen, vi har jo for eksempel allerede i den her valgperiode påpeget, at vi bør tiltræde for eksempel antikorruptionskonventionen. Vi har haft et forslag om whistleblower-ordning oppe, som partierne heldigvis er enige om. Nu er det så ikke trådt ind, fordi samlingen jo er afbrudt nu, men det er noget, vi vil holde fast i, at vi skal have i vores system. Så der er forskellige tiltag, vi allerede har gjort i den her valgperiode. Men jeg synes igen, at det er alle partiers ansvar at tage ved lære ved den her sag. Det er derfor, vi også har sagt, at vi er nødt til at starte på en ny. Det er derfor, det er nødvendigt med et valg. Det er også derfor, vi har sagt igen og igen og igen, at det kan godt være, at de siddende naalakkersuisut-partier har ville så tvivl om, hvorvidt den her undersøgelse var færdig eller ej. Det, vi har kunne basere vores handlinger på, efter vi blev orienteret den 26. september, det er, at vi får en orientering fra revisionsudvalget, hvor det klart står, at der er begået noget, som ikke har været i henhold til lovgivningen. Og det er det, man er nødt til at reagere på, når man er et ansvarligt parlament. Og det er også derfor, vi har reageret alle sammen fra Inuit Ataqatigiit, fra Demokraterne, fra Partii Inuit, fra Partii Naleraq, med det samme. Så kom Atassut så senere, men dem, der aldrig nåede at reagere, det var jo rent faktisk dem, der sad med ansvaret. Ander Uldum, hvad har I lært af det her? Lært, altså... Bør I ikke lære det her? Undskyld? Bør I ikke lære det her? Jo, altså nu vil jeg jo lige sige, at vi fra Demokraterne, vi har aldrig været en del af den kultur, som der bliver nævnt. Men Palle Christiansen sad ikke ret lang tid i stolen, før der var 200.000, der var løbet op i internet og mobilregning. Det er vel ikke en sparsommelig omgang med borgernes midler? Nej, det synes jeg heller ikke. Det er altså igen... Så I ikke er en del af den her kultur, eller er I det alligevel? Det synes jeg ikke, vi er. Altså, der står ikke nogen steder, at man ikke må benytte sig af en mobil, så altså, det er ikke... Så bare det ikke står der, så er det i orden? Men nej, det siger jeg heller ikke selvfølgelig. Altså, vi skal genskabe den her tillid. Men bør I ikke også lære noget så? Jo, altså... Man kan jo stå og pege af hinanden, som man vil. Altså, jamen, nu prøver jeg at få dig til at pege lidt på dig selv. Ja, jeg synes ikke, at på mig selv eller demokraterne, vil jeg så spørge. Altså, jeg mindes ikke, at jeg har misbrugt nogle offentlige midler, så jeg synes ikke, jeg har noget at pege på mig selv for. Men altså, med andres fejltagelser lærer man jo hurtigt af. Det er jo ingen mærkelige ting, men altså... Når man bruger undskyldninger, så som at lovgivningen har været for løs og det ene og det andet. Altså... Jamen, nu hørte jeg også lige dig bruge en masse undskyldninger lige før. Er det ikke på tide, at I alle sammen mere kigger indad i jeres egne partier, i stedet for at pege på alle de andre? Jeg mindes ikke, at jeg har peget på nogen som helst i den her sag. Altså, vi har været med til at stille et forslag, et mistillidsvotum. Vi har ikke været ude og angribe enkeltpersoner på noget som helst. Altså, sagens kerne er jo ikke enkeltpersoner. Det er, at loven er blevet brudt, så som de statsautoriserede revisorer har påpeget. Og det er det, vi har ageret efter. Og jeg synes ikke, man skal begynde at gå efter enkeltpersoner. Nej, men jeg efterlyser egentlig også, at I partierne gør noget. Per Rosing Petersen, Partii Naleraq er et nyt parti, men man kan ikke påstå, at I er ny i Grønlands politik. Hans Enoksen har også været indblandet i sager. 2009 fik Siumut en ordentlig vælgerlusning, blandt andet på grund af frostsager. Hvad gør I for at overbevise vælgerne om, at I er de nye, der ikke gør det her? Hvis det er, som man skal stille det sådan meget firkantet og sige sort og hvidt, er det jo, vi kan jo sige, at der er to slags mennesker, der står, hvis det er, som du står ved sådan en fodgængerfelt, og der er rødt, og der slet ikke er nogen biler i nærheden, og det er midt om natten eller andet, så er der nogen, der venter til det bliver grønt, og nogen, der bare går over. Det er jo et spørgsmål om etik og moral. Men skal man ikke have nogle mekanismer internt i partiet, fordi man kan vel ikke
Stå på, vi kan alle sammen blive fristet. Og det er også det, jeg bevæger mig ind til nu. Vi har gjort det som noget nyt i vores parti, at vi har sikret os, at det er jo fuldstændig umuligt at totalt gardere sig imod sådan nogle ting. Men det vi kan gøre, sådan nogle ting skal jo gerne også foregå på gensidig tillid. Det er jo det helt er baseret på. Det skal det jo være inden for politik, inden for enhver form for samarbejde. Vi har gjort det i den her valg, at vi har krævet, at hver person, der stiller op, skal komme med sådan en straffeattest, som kan vise, at der ikke er sket nogen ulovligheder. Kim Kielsen, hvis I nu skulle genvinde regeringsmagten, vil du så garantere, at det her ikke sker igen i løbet af de næste 4 år? Nu har jo alle sammen dem, der sidder i Inatsisartut, de har jo ren straffeattest. Også det, der sker nu her, det er jo personer, der har ren straffeattest. Vi kan jo ikke være ansvarlige for hver enkelt, der sidder der, men selvfølgelig er det vores pligt at sørge for vores egen moral og det hele, den skal være sådan. Vi kan ikke pege fingre af alt muligt andre. Vi kan ikke love, at Knud eller mig eller noget som helst, der lige pludselig sker et eller andet nu i ligesom et eller andet. Det bliver ikke særlig betryggende for vælgerne. Nej, det gør det ikke. Men stadigvæk igen, du kan jo ikke sige, hvad der sker i morgen, Men igen, tilliden til, at jeg som person skal gøre den der, kommer i den situation, min moral, den er nok for stor til, at jeg kommer i sådan en situation. Og det samme med Knud. Vi er politifolk begge to og det hele, og vi har lavet med de forskellige ting at gøre. Så er der 2 politikere i koalitionen, det er jo trygt at vide. Men vi skal også ile videre, fordi det her, det har selvfølgelig også nogle konsekvenser for Grønland, for det samfund, vi er i. Koalitionen havde som bekendt en koalitionsaftale, et samlet land, et samlet folk. Når vi så åbningen til efterårssamlingen, så var det meget, meget langt fra et samlet folk, vi så. Vi ser lige et klip fra den heftige demonstration, der var under processionen fra kirken. Det kommer lige her. Knud Christiansen, når du genser de her billeder her, hvad får de dig til at tænke på? Det var et sørgeligt øjeblik, da vi kom ud af kirken. Men, hvad var det, der var sørgeligt ved det? Altså, det hele, faktisk. Men vi fra Desut, vi ligesom delte billedet i 2, kan man se, efter dagen var gået, og vi havde sundet os lidt. Netop omkring demonstrationen, det er jo en ret, som vi har i et demokratisk land. Men det var et stærkt, bredt publikum, der var udenfor. Hvad tror du, der har gjort folk så vrede? Altså, der kan være rigtig mange ting. Der skete også tidligere, og arbejdsløshed, alt. Det kan være alt. Men man må vel sige, at vi var lige inde på det med jeres koalitionsaftale. I er vel fuldstændig fejlet i jeres politik, når vi ser sådan noget her? Jeg vil ikke sige, at vi har fejlet. Selve koalitionen, som vi forsvarede til sidst, troede på. Uanset om det er Al-Rahman, der sidder på pinden, eller en anden. Det var koalitionsaftalen, vi forsvarede til sidst. Men efter den store debat, der var i salen, der kunne vi ikke se en forsoning mellem de 2 store blokke, der var 15-14. Der var ingen, der udviste, altså nu er vi ikke det er andre partier, men der var ingen, der udviste vilje til forsone, så vi kan genskabe den fred, der var omkring Grønland, altså folket. Men var det ikke også, fordi I ikke var villige til at tage det her nødvendige opgør? Det kunne være. Man kan altid være bagklog. Men vi forsvarer koalitionsaftalen til sidst, og vi vurderet situationen minutiøst. Så den 1. oktober,
så sagde vi stop. Og nu har vi også fået besøg af Daniel Thorleifsen, politisk kommentator og historiker. Når du siger de her klip, hvilke konsekvenser har det for Grønland, at vi ser den her vrede, den her splittelse? Historisk set er det første gang, at der er så meget røre eller lige omkring åbningen. Og det tyder på, at befolkningen har fået nok af, at enkelte personer i Inatsisartut eller Naalakkersuisut har brudt loven og set det sådan på det, at loven, som gælder for alle, ikke gælder for politikerne. Og det var man meget, meget utilfreds med. Så den demonstration, der var ikke partipolitisk betinget, men den udspringer af, at man var utilfreds med, at man blandt politikerne ser, at loven gælder for andre, mens den ikke gælder for politikere. Men det er vel også tegn på splittelse, fordi der er vel også stadigvæk dem, der siger, at den her sag er pustet ud af proportioner. Lad os nu få gjort noget ved de reelle problemer her i landet. Hvordan vurderer du det her? Hvor alvorligt er det her? Jamen, de er jo alvorligt, men altså, jeg vil sige det på den måde, befolkningen var ikke delt i partipolitik i den her sag. Befolkningen vil ikke have, at nogen, hverken om de var fra IA, om de var fra Siumut, har brudt loven, eller der var tale om lovbrud, og det var den, man reagerer imod. Det var således ikke partipolitisk betinget, men en stærk utilfreds med politikerstaben, hvis de kan tillade sig at misbruge loven eller magten på den måde. Spiller det også ind, at folk jo mildest talt står med andre problemer, end at de kan hente mere eller mindre i en minibar? Jeg tror du også, det spiller ind, alle de alvorlige problemer, folk står med, at den her vrede kommer til udtryk på den her måde? Selvfølgelig har det en vis betydning, men jeg vil stadigvæk gentage, at den bunder i, at der er man følte, at der er en forskelsbehandling mellem politikere og blandt menigmand. Og det er den, som man har set tidligere gennem årene, som man troede var udryddet i den politiske kultur, der er, at loven ikke gælder for andre, mens man blandt menigmand sagde, at det her går ikke. Loven gælder for alle, uanset om man er høj eller lav. Loven gælder for alle. Du var inde på, at du er politimand. Det må du jo kunne gå ind for. Men alligevel bliver du ved med at sige, at det er ikke noget med den politiske kultur, hverken i Siumut eller generelt. Det er enkelttilfælde. Er der ikke lidt for mange enkelttilfælde, bliver jeg nødt til at vende tilbage til? Det som jeg sagde før, vi kommer jo ind i, som alle sammen, med ren straffeattester og det hele. Så i forbindelse med forløb, lige pludselig sker der sådan nogle episoder, ligesom du er uforberedt på det hele. Men det er jo så ikke ensbetydende med, at du ikke skal stemme på Atassut, Siumut, IA eller noget som helst. Der er nogen, der skal tage det der. Vi kan ikke gardere os 100%. Derfor skal vi ind og kigge på, hvordan kan vi gøre det allermest vandtæt skotter. Og der må vi ind og snakke med de forskellige, der har forstand på det der. Transparency har selv været inde, og de kommer nok også her, så jeg. Og sådan forskellige ting, det er jo den måde, som vi skal ind og så rette det på. Fordi igen, lovgivningen, lige meget hvad det er for en, der kommer det også fra den politiske kommentator. Den gælder for os alle. Og særdeles for os politikere, vi skal være forbillede. Sara Olsvig, jeg var lige inde på det. Det her misbrug er jo mildest talt ikke den eneste udfordring, Grønland står overfor. Vi har stigende ledighed, vi har fiskere, der er frustreret over en fiskeripolitik, der kører med hovsaløsninger, vi har en stagnerende økonomi, og vi har generelt en frustration i befolkningen. Burde I ikke løse de her problemer i stedet for det her hurlumhej? Jo, det er også derfor, at vi fra Inuit Ataqatigiit vil indføre en ny måde at arbejde på i Inatsisartut og i regeringsførelse. Og det er, at vi skal have brede forlig om de meget, meget store samfundsmæssige spørgsmål. Alt fra fiskeri til råstoffer til velfærdsordninger.
Der er nødt til at komme nogle brede forlig, så vi kan sikre os, at vi stopper den her slingerkurs, og at vi stopper, at politikken ændrer sig fra valgperiode til valgperiode. Der er nødt til at komme ro over tingene. Nu er situationen jo den, at du kunne faktisk have siddet som formand, som naalakkersuisut den dag i dag, og være med til at løse de her alvorlige problemer. Hvorfor gjorde du ikke det? I den her sag, den her aktuelle sag, der var vi kommet til et punkt, hvor tilliden til Inatsisartut og tilliden til regeringsførelse generelt var stækket. Vi var nødt til at starte på en ny. Vi sagde fra starten, vi er nødt til at have et nyt valg. Det koster formuer, og folk sukker efter, at de løser problemer. Burde I ikke gøre det i stedet for? Det er netop derfor, vi skal spørge befolkningen på ny. Hvem har befolkningen tillid til i forhold til, hvem der skal sidde i Inatsisartut, hvem der skal være regeringsledende parti? Derfor sagde vi nej tak til de tilbud, vi fik fra Siumut. Men hvor alvorlig er den her krise, vi står i? Burde I ikke gøre noget ved det? Den er meget alvorlig. Det er jo netop også derfor, vi gik meget hårdt til den og sagde, at vi skal have et nyt valg. Vi accepterer ikke, at der er de her brud. Vi gik meget hårdt til den i landstingssalen, i Inatsisartut-salen, fordi vi vidste, at der lå en helt klar melding fra revisionsudvalget. Uanset hvad der blev sagt fra de siddende regeringspartier osv., der var en helt klar melding fra revisionsudvalget og revisoren om, at der var sket lovbrud. Derfor var vi også nødt til at reagere. Hvis ikke Inatsisartut reagerer, hvis ikke Inatsisartut går ind og påpeger, at så kan man ikke sidde i regering, hvis man har gjort det her, så er det netop, at tilliden til regeringsførelse generelt og tilliden til det, at vi har et parlament, at den svækkes. Det er en meget, meget alvorlig situation, og derfor sagde vi også hele tiden, at vi skal have et nyt valg, sådan så befolkningen selv kan pege på, hvem man har tillid til. Anna Uldum, I plejer at slå jer op på, at I er de økonomisk ansvarlige her i landet. Det er kun ganske få uger siden, at Økonomisk Råd var ude med en meget, meget kraftig advarsel. De sagde, at vi skal ikke bare i gang med reformerne nu. I virkeligheden er det allerede ved at være for sent. Nu udsætter I de her reformer yderligere, måske et halvt år. Hvor ansvarligt er det? Jamen, hvor uansvarligt vil det være at lade være? Altså, jeg er helt enig med Sara Olsvigs betragtninger om, altså hvis der kommer et notat eller en orientering fra revisionsudvalget. Altså revisionsudvalget er ikke et udvalg, der bare udsender orienteringer i ny og næ. Det er kun, når der er sket noget alvorligt. Men man kunne jo have skiftet ud med dem, det havde berørt, lavet en bred koalition og sige, nu løser vi problemer. Jeg synes ikke, det vil have løst nogle problemer. Altså, vi står over for desværre to grimme ting. Altså, tilliden til det politiske system fra befolkningens side er desværre væk lige nu. Altså, vi skal kæmpe meget, meget hårdt for at genskabe den her tillid fra befolkningen. Og for det andet... Men kunne I ikke gøre det ved rent faktisk at udføre noget politisk arbejde, i stedet for at kaste ud i en ny valgkamp? Det synes jeg ikke, vi kunne. Altså, hvis vi ville have været i mindretal alligevel, altså, hvor meget kan man få igennem ved at være i mindretal? Hvis IA skulle have lavet en mindretalsregering, hvor meget kunne de reelt have kommet igennem med? Men jeg er helt enig i reformerne. Dem men kan vi først ikke om lade et halvt års tid. Per Rosing Petersen, I var de første, der var klar med et mistillidsvotum til Al-Rahman. Lige siden I blev stiftet, har I presset på for det her nye valg. Hvor meget tænker I på befolkningen i det her, og hvor meget er der partitaktik i den overvejelse? Der er selvfølgelig meget, vores tanker er meget baseret på samfundet. Altså, da tiden blev brudt den fredag aften, hvor det her det kom frem, der burde have sket noget allerede der på det tidspunkt. Men vil du helt afvise, at I udløser det her valg, fordi I regner med, at lige præcis I kan score den rigtig store gevinst på det her? Selvfølgelig, nej. Du vil helt afvise, at der er nogle partitaktiske overvejelser i det her? Det er altså... Tilliden blev brudt. Altså befolkningens tillid blev brudt. Det så jo til selve åbningen tirsdag morgen. Der var jo fuldstændig... jeg har aldrig set så mange være med i sådan en protestbevægelse, som det var den morgen der. Så allerede der, ikke? Og, det er jo utrolig vigtigt. Altså, man taler om, at et valg er meget dyrt og alt det, men altså, vil det ikke have været dyrt, hvis det er, at man var fortsat på den måde, som det blev kørt på? Altså, det har ikke noget med taktik med, at vi skal få så mange ind som overhovedet muligt. Altså, vi skal fra tid... Det er også en af demokratiets spilleregler. På et eller andet tidspunkt, så skal man spørge vælgerne om
man skal gøre et eller andet for at genskabe tilliden mellem befolkningen og politikerne. Kim Kielsen, partitaktik eller det store samfundsmæssige hele i den her overvejelse at udløse nyvalg. Hvad siger du? Jeg synes nu her, vi har efter de der spilleregler, vi har, så har vi jo mulighed for at give bolden op. Fordi her, vi kunne ikke samle det flertal, som du skulle. Og grunden til, som man så giver bolden op, det er, kan vi få noget brede forlig? Kan vi få et finanslov med et bredt der, hvor der er måske nogle andre, der kommer ind ved roret og styrer noget? Det ved jeg ikke. Det blev ikke den situation der. Men nu har vi så bestemt, vi kommer i valg her den 28. april. 28. november. 28. november. Ja. Så det er jo det, vi er i, den situation, vi er i nu. Og så kan vi så gå tilbage og kigge på, du nævnte jo så før med de der reformer og det hele. Men hvis du går ind og kigger på, hvad der også står i den økonomiske beretning, det er, som det kom fra. Siden 2009 er der ikke sket noget. Siden selvstyret er indført, er der ikke sket noget. Inklusive det i år, hvor vi har siddet. Jo. Det er det. Derfor skal der være brede forlig her. Vi kan ikke undgå det. Daniel Thorleifsen, vi hører en masse hellige politikere, der på det strikteste benægter, at det har noget som helst med partitaktik at gøre, at man udløser det her valg. Tror du på dem? Nej, altså det bunder i, at der er nogle enkelte i partierne eller blandt politikerne, der begår det her gang på gang. Og der er det også at sige til, i stedet for at man fokuserer på den enkelte, så skal man også en gang kigge på den administration, som de opbygger omkring sig. Her er vi kommet ind på noget, som vi snakker om, som hedder kammerateri og nepotisme. Hvis du ansætter nogle top-embedsmænd i din departement, som er din kammerat, så er det meget nemt, at der sker ting og sager her. Man kan gemme nogle ting, man kan hjælpe hinanden med at begå ulovligheder, eller en embedsmand, hvis de er din kammerat, du har ansat, de også kan måske hjælpe dig over det købet. Derfor skal vi med alle midler bekæmpe det kultur, der hedder nepotisme og kammerateri. Og det er en del af problematikken her i Grønland, at lige så snart, nu kender vi det mest fra Siumut gennem tiderne, lige så snart de sætter sig ind i landstyrposterne, så begynder de at ruge i det og ansætter nogle venner. Det er en meget, meget farlig tendens i et demokrati, som prøver at undgå sådan nogle lovbrud. Man kan meget nemt dække det, hvis man begynder at ansætte sine kammerater i systemet. Kim Kielsen, jeg går ud fra, at du har et svar til det her. Den var direkte myndighed til Siumut, kunne jeg forstå her på den politiske kommentator. Her der vil jeg så gå ind og så sige, selvfølgelig kan du gå ind og sige direkte, det er kammerateri, det er nepotisme og det hele. Vi fra Siumut, der vil jeg gerne gå ind og sige, okay, så må vi have sådan nogle offentlige opslag på det hele, lige meget hvilken stilling det er. Og igen, jeg har selv siddet og skulle ansætte forskellige folk som departementschef for det hele. Det er ikke noget med kammerateri her. Det er han den, der er bedst kvalificeret? Er han de fineste papirer? Er han den, der ved, hvordan og hvorledes det her samfund det fungerer? Den måde, som det kører. Det er embedsmand. Her, det er embedsfolk, vi taler om. Ikke på den anden side partikollegaer eller noget som helst. Her det er embedsfolk, og det skal arbejde efter embedsfolks etik og køre den måde, det her. Vi bliver nok også nødt til at kigge lidt fremad i det her, fordi en ting er, at vi kan drøfte længe, hvorfor det skete, hvilke konsekvenser det har haft. Vi har set, at det har nogle alvorlige konsekvenser, når de her sager sker. Men hvad gør vi for at undgå, at det sker igen? Og der har vi talt med Anita Hoffmann, der er formand for Transparency Greenland, og hun har det her bud på, hvad politikerne bør gøre. Jamen, vi vil rigtig gerne have politikerne til at komme med nogle konkrete forslag til, hvordan vil de arbejde for at bekæmpe korruption og nepotisme i Grønland. Helt konkret, hvad vil de gøre? Ja, og hun hedder selvfølgelig Anita Hoffmann, beklager. Knud Christiansen, hvad vil I helt konkret gøre for at bekæmpe korruption og nepotisme? 3 forslag. Ja, altså, hvis vi relaterer det til netop den aktuelle sag, der har vi helt klart, også før
koalitionens kollaps, der havde vi meget skarpt skrevet til vores koalitionspartner, eller daværende koalitionspartner Siumut, om at der skal laves skærpede regler omkring netop naalakkersuisut, hvad de må og ikke må. Og sågar eller skrevet, at det der private og embedsfører skal skilles af. Men helt klart, der skal skabes klare, gennemsigtige regler omkring naalakkersuisut. Hvad er det for regler? Det er netop de, vi diskuterer nu omkring netop den aktuelle situation. Lige nu der er det 3 forskellige. Den første, som er 99% på embedsfolk, og indsætning på naalakkersuisut, der siger, at med hensyn til naalakkersuisut, det gælder de særlige regler. Så er det henvist til en cirkulære. Men nu kan vi snakke om cirkulære og regler lang tid. Burde det ikke være fuldstændig indlysende, at når jeg tager noget af minibarn sent om natten, så er det ikke fællesskabet, der skal betale for det? Det behøver vi vel ikke regler for? Det var også netop derfor, at vi fastholdt, at vi venter revisionsudvalgets undersøgelser, som endnu ikke er færdige, og som vi glæder os rigtig meget til at se efter det nye valg, der kommer. Og så kort, der skal være klare regler, gennemsigtige på naalakkersuisut. Men der har jo været de her sager. Vi har bilagene liggende her, der er flyrejser på business class, alt muligt. Hvorfor kræver det særlige regler for, at man kan gennemskue, at selvfølgelig må man ikke bruge samfundets penge på det? Netop fordi der er for mange fældegrupper i de 3 forskellige regler, eller såkaldte regler, som har eksisteret i, jeg ved ikke hvor mange år. Så med hensyn til fremtiden, det er netop det, vi helst siger i Atassut. Nu skal vi sætte de her bag os og genskabe folks tillid til de folkevalgte. Og så laver vi et klare, gennemsigtige regler, så vi undgår i fremtiden netop den der suppedas, og at vi igen mister befolkningens tillid. Er der nogle konkrete forslag fra jer til, hvordan vi undgår kammerateri, nepotisme og korruption? Ja, forhåbentlig så bliver der valgt nogle ærlige politikere, der aldrig kunne drømme om at gøre sådan ting. Så jeres partiprogram er håb? Det var det første, altså hvis man får lov til at tale videre. Men vi har et konkret forslag om, at der eksempelvis bliver lavet en rejseportal på naalakkersuisut.gl, hvor man kan gå ind og se, hvad er det for nogle rejser, de har været på, og hvad omhandlede rejserne, hvor meget har det kostet, hvor alle udgifterne ligger tilgængelige for borgerne, fordi det er borgernes penge, man forvalter. Det var et eksempel. Per Rosing Petersen, I er relativt ny i jeres partiprogram, kender vi ikke så meget til. Hvad siger I om konkrete forslag til at undgå det her i fremtiden? Jeg synes, lovgivningen fungerer, kan vi jo se i revisionsudvalget og de reaktioner, der er kommet. Jeg tror ikke, hvis vi skal begynde at lovgive sig igennem det her, ligesom man gør i Forbudssverige, så ved jeg ikke, hvor vi ender. Jeg tror, det er mere et spørgsmål om moral, vi taler om her. Ikke så meget om lovgivning, fordi revisionsudvalget kommer ud klart og tydeligt og ser, at der er sket nogle lovbrud. Så det står der jo. Og du nævnte det der med minibar og alle de der ting, som man selvfølgelig skal gøre på sin egen kreditkort, at betale selv, og det har noget med moral at gøre. Det er jo lovgivning, det er ulovligt, det står der jo. Den første lov blev lavet i 2008, så vidt jeg kan huske, og blev fornyet igen sidste år, og blev forstærket. Så loven eksisterer jo. Det er jo bare et spørgsmål, om man har pli og moral til at kunne følge den lovgivning, man endnu engang, uanset om du er naalakkersuisut-medlem i Inatsisartut, eller om du er en almindelig borger. Det er fuldstændig, det går på det samme. Altså, du skal jo have den menneskelige moral nok til, at du vil kunne gøre det. Så I stoler på moralen. Kim Kielsen, et eller andet sted har Siumut vel behov for en ny start. I har ekstraordinært landsmøde om ikke så længe. Hvilke konkrete forslag kunne du forestille dig, I går i valgkampen med for at undgå det her i fremtiden?
Vi har jo alle de forskellige ting, som vi selvfølgelig går i valgkamp med. Men det, lige vi gør præcis præcis med partiet, for ikke at komme i de situationer her, som alle mulige andre partier også kan komme ind i, der har vi jo gerne ind og sige, hvad kan man gøre? Hvad kan Transparency komme ind og foreslå? Hvilken vej og hvordan og hvorledes skal vi gøre det? Men stadigvæk, det er ikke nok. Det er den enkelte. Skal I ikke også komme med nogle forslag til, jo, hvad der skal selvfølgelig skal vi gøre det. For os er det jo moral, etik, som der bliver nævnt her. Men også, der er noget, der hedder en politiker. Han har også en samvittighed. Og hvis han ikke har det, så skal han ikke høre til blandt de folkevalgte. Det er endnu ikke så mange konkrete forslag, vi har haft. Det kan være, så Olsvig kan hjælpe os lidt her. Jeg synes, vi skal stille meget, meget højere krav til os selv. Det er helt nødvendigt, kan vi se på den her sag. Og som jeg har nævnt, så har vi fra Inuit Ataqatigiit også påpeget, at vi skal altså se på antikorruptionsområdet i Grønland. Det gælder både i forhold til regeringsførelse, det gælder også ude i samfundet. Det er helt nødvendigt, at vi højner vores barre i forhold til, hvad det er for nogle mål, vi sætter os for god regeringsførelse, herunder antikorruption. Og så har vi også det her forslag om whistleblower-ordning, hvor vi netop sikrer, at man i systemet kan gå ud og sige, her er der noget, der er forkert, uden at risikere at miste sit job, fordi man er den, der går ud og siger det. Det er helt nødvendigt, at vi også har den ordning, og den ønsker vi, uanset hvem der sidder i regeringen. Men jeg vil så bare sige, i forhold til det, der er blevet sagt fra regeringspartierne nu her, loven blev jo brudt. Altså, der står ikke noget i vores finanslov. Der er ikke nogen poster i vores finanslov, som handler om rejser til familie, eller brug af penge i minibar, eller brug af repræsentationslokaler. Allerede der er det jo helt klart, og der bør det jo være fuldstændig klokkeklart for særligt en regeringsleder, at man går ikke ind og bruger penge, som ikke er afsat i en finanslov, og man går heller ikke ud og Men det var så heller ikke klar for jeres egen formand, jo? Nej, det er også derfor, jeg siger, som ny formand for Inuit Ataqatigiit, vi accepterer det ikke, og det har haft konsekvenser med det samme i vores parti. Men vi har også talt med Transparency om, at partierne jo også selv kan gøre et eller andet. Det handler ikke kun om regler i samfundet, men partierne vil faktisk også selv kunne gøre noget. Og her kommer det forslag, som Anita Hoffer har til, hvad partierne selv kan gøre. Vi kunne da rigtig godt tænke os, at partierne gik ind og kiggede på, hvad er det for nogle kandidater, de har? Hvad skal det være? Hvad er det for nogle kriterier, de stiller op for, at man kan være kandidat i deres parti? Kig på deres fortid. Er det nogle kandidater, som vi synes er værdige? Lad partierne allerede tage en stilling til det. Kandidater, der er værdige. Bliver det et krav, som I stiller til jeres kandidater op til det her valg? Ja, det er et krav, og som jeg sagde, vi skal stille meget højere krav til os. Og hvordan kommer det krav helt konkret til at se ud? Jamen, vi kommer selvfølgelig til at vurdere, om det her det er mennesker, som man kan se tilbage på i deres historik, om det har været pålidelige mennesker i forhold til, hvordan de har forvaltet det job, de nu har haft, eller den tid, de nu har haft i deres tid i politik. Så det kommer vi selvfølgelig til at gå ind og vurdere. Johan Lund Olsen, vil han kunne stille op til en institut fremover, selvom han har den her gamle sag liggende? Vi kommer til at vurdere alle kandidater, og det kommer vi til at gøre under ens forudsætninger, så der kommer ikke til at være forskelsbehandling i forhold til, om man hedder det ene eller det andet, eller har den ene eller den anden historik. Vi vurderer hårdt. Anna Uldum, hvad med jer? Kommer I til at stille krav til jeres kandidater om, at de skal være de her rollemodeller, som Transparency efterlyser? Absolut. Altså, jeg tror, det er jo også for hver enkelt menneske at vurdere selv, før man går ind i det her. Men selvfølgelig, vi har vores drøftelser i partiet om... Man kunne vel opstille et eller andet kodex og sige, hvis man vil være kandidat for demokraterne, så skal man følge de her spilleregler. Var det ikke en god idé? Der er jo spilleregler, og dem følger vi også. Men I kunne jo opstille jeres egne lidt mere stramme. Jo, men man skal også passe på. Altså, der findes folk, der i deres ungdom har begået nogle dumheder, og vi mener ikke, at folk skal straffes hele livet for nogle dumheder, de har begået som ung. Altså, det er fra sag til sag, man bliver nødt til at vurdere det selvfølgelig. Men det kunne jo også være fremadrettet, at man for eksempel skriver under på, at man selvfølgelig ikke tager job i mineindustrien i en fremtrædende stilling, hvis man samtidig sidder i en institut og er partiformand. Jamen, jeg vil udtrykke det helt klart, at hvis der bliver brudt nogle regler under min ledelse af partiet, det vil være eksklusionsgrundlag. Længere er den, ikke? Altså, men I vil ikke stille nogen yderligere krav til jeres kandidater? Vi har masser af krav, altså, men mennesker har selv frihed til at vælge, om de vil starte i en virksomhed uden for politik. Det skal jeg ikke gøre mig herover, men altså, vi har høje forventninger til vores kandidater. Per Rosing Petersen, du var tidligere inde på, at jeres kandidater skal have en ren straffeattest.
Udover det vil I stille yderligere krav til jeres kandidater om, at de skal være de her rollemodeller. Der er jo i bund og grund, menneskeligheden skal jo skinne igennem. Det er jo utrolig vigtigt. Altså, den gensidige tillid det skal jo baseres på den gensidige tillid mellem mennesker. Og ansvarlighed er jo noget, som enten er hos et menneske, eller mere eller mindre grad. Men vi var jo lige inde på, at jeres formand jo selv tidligere har været involveret i frostsager. Hvordan vil I overbevise vælgerne om, at det ikke sker igen? Altså, man kan jo aldrig nogensinde lave nogle garantier for, at sådan noget kommer aldrig til at ske igen. Altså, man kan jo, som jeg sagde lige før, er det jo tale om gensidig tillid til pågældende. Vi har lavet det der krav. Altså, hvor går grænsen hen, ikke? Skal man lave psykoanalyser til pågældende kandidat, der kan vi stille op? Men man kunne jo lade dem underskrive en tro- og lovererklæring. Ja, men jeg kan sagtens genkende det, der bliver sagt fra Transparency Greenland. Og vi gør det allerede, og vi behøver ikke Transparency til at fortælle os det. Altså, vi har gjort det allerede, og vi går fuldstændig ned i dybden og ser på homogeniteten, vi ser på personlighederne, og vi ser på historikken. Men jeg vil da også samtidig sige, som Anne Uldum også kom ind på, altså, hvad der er sket i deres ungdom. Altså, vi lærer hele igennem. Vi lærer af vores fejltagelser hele livet igennem, ikke? Og det, men derfor kunne man jo godt lægge det åbent frem, så kunne vælgerne afgøre, om de synes, at kandidaten er værdig eller ej. Lige præcis, ikke? Altså, det er jo op til vælgerne selv i sidste ende at se, om det vil tro på os eller ikke. Altså, sådan er det jo. Kim Kielsen, I har vel et eller andet sted særligt behov for at overbevise vælgerne om, at de kandidater, I opstiller, de holder sig på dydens smalle sti. Vil I stille nogle særlige krav til jeres kandidater? Vi har jo allerede i 2013 også stillet det der, at de skal have ren straffeattest. Men samtidig skal du jo sagtens stille yderligere krav. Vil I gøre det? Var det en idé? Der er mulighed for det at gøre det. Det kan du jo altid gøre. Men der er jo nogle ting, du måske ikke kan sige, der kan blive. Der er nogle ting af dem, som måske du siger, de bliver ikke forældet. Det kan du sige, hvis du skal stille op. Så skal du ikke være drabsmand, du skal ikke være seksuel, overgreb, sådan en, der laver overgreb, og alt sådan forskellige ting. Men hvad så med det her med lidt fifleri med offentlige midler? Det skal heller ikke være til stede. Den mulighed skal ikke være til stede, og det er jo heller ikke formålet direkte med folkevalgt, at det eneste forsæt, de har, det er, når de kommer i, lige meget hvilken position de kommer i, de gør sådan. Men I har jo stadigvæk, vi nævnte tidligere Lars Emil Johansen, får han lov til at opstille igen? Han har ren straffeattest som alle andre. Men han har været beskyldt for frås af flere gange. Er det ikke på tide, at I får ryddet op med de her gamle sager? Så længe du står, hvor valgloven den siger, så længe du har en ren straffeattest, så er de mulighed for at gå op og stille op. Så kan man jo selvfølgelig gå ind og sige, hvor stramme krav skal man lave de enkelte partier, og hvor langt skal vi gå tilbage til, og hvor er de forskellige ting hen, vi skal gå ind og gøre. Hvad er det? Hvor stærkt skal vi sætte det? Skal det være sådan, så vi siger, der kommer kun én medlem af Siumut ind, eller et medlem af Atassut ind, et medlem af IA ind i landstinget, eller hvordan og hvorledes skal vi stille? Hvor skarpt skal vi stille kravene? Det, som vi går ind og siger, ren straffeattest, vi følger den lovgivning, vi kan kigge på den danske lovgivning, hvordan er den? Vi skal sammenligne os med andre lande. Hvordan foregår de andre lande? Og samtidig skal vi så gå ud og sige, jeg skal ikke være i et selskab eller noget som helst. Tiden er ved at rende ud, så Knud Christiansen skal selvfølgelig også lige have lov til at sige, kommer I til at stille særlige krav til jeres kandidater for at overbevise befolkningen om, at der ikke ligger noget? Altså, jeg mener ikke, at vi skal allerede gå i panik i det land over og lave noget lovgivning omkring netop det. Nej, men det er ikke lovgivning, men det er mere om I internt i partiet vil stille nogle krav. Altså, det er en demokratisk ret at kunne stille op til politik, og det er jo en demokratisk ret. Så der bliver ikke nogen særlige krav til jeres kandidater? Værner om jer desud. Så det vi stiller om, krav om, det er en ren straffeattest. Og de går 5 år tilbage. Det er så hvad du har lavet for 20 år siden, det betyder ingen for os. Hvis du er et godt menneske og har et godt hjerne, så kan jeg godt bruge dig. Så det er en demokratisk ret, og det synes jeg ikke, vi skal pille ved noget om, fordi på grund af netop den aktuelle sag, står det helt klart, at de regler, der gælder nu, det skal laves om. Og det blev så det sidste ord. Nu kan I jo vurdere, hvad I mener om
partierne rent faktisk kommer til at opstille nogle kandidater, som vi kan stole på, holder sig på dydens smalle sti og lader være med at misbruge borgernes penge. Det var alt, hvad vi havde i dag. Tak til alle jer her i studiet, og jeg kan lige sige, at den her Rulapar bliver den eneste i den her omgang, fordi nu kommer al vores intensive valgdækning, og har du en holdning til, hvad vi skal diskutere i valget fremover, så kan du gå ind på vores nye Facebook-side og stille spørgsmål. Dem vil vi tage med ind i alle de debatter, der kommer fremover. Den hedder Rinasinek, hvis jeg nu kunne udtale mit grønlandsk lidt bedre. Det var alt for i dag. Tak fordi I kiggede med, og husk nu, pas rigtig godt på hinanden derude.